Syvende Christianskirken i Fredericia. December, det er jo traditionernes tid, og i Fredericia er det blevet tradition, at Fredericia Kommune inviterer til julemorgensang fire fredage op til jul. Og selvom rigtig meget er anderledes i år, så holder vi altså fast i traditionen og synger julen ind sammen med jer. Forud for hver morgensang, der vil teksterne til dagens fire sange ligge klar, så I kan hente dem ind på hjemmesiden fredericia.dk/fredericia-synger-sang. Så hvis I ikke har hentet teksterne endnu, så kan I nå det, fordi jeg skal stadig sige lidt mere, før vi går i gang. I dag er det anden gang af i alt fire, og vi streamer altså live her fra Christianskirken lige nu. Og det er jo det, som er det anderledes ved det her med at synge sammen i år. Det har været et lidt skørt år, men det er jo dejligt, at det faktisk er muligt at gøre noget alligevel. Især her op til jul, som er så specielt for os alle sammen. Næste fredag det bliver det altså også rigtig hyggeligt, for der skal der julemorgen synges fra en folkeskole, hvor elever fra 6. klasse sammen med deres lærer vil synge for. Den sidste gang, der er julemorgensang, det er fredag den 18. december, og der bliver det sendt fra Fredericia Teater, og der er det Bjørk Gamst, der synger for, ledsaget af tre musikere fra det fantastiske Slesvigske Musikkorps. I dag er det mig. Mit navn er Julie Bertelsen, og jeg har fornøjelsen af at blive akkompagneret af Søren Okholm, som sidder lige her ved det fine flygel. Og så håber vi, at I er klar til at synge lidt morgensang sammen med os, fordi nu skal vi i gang. Den første sang, vi skal synge, det er jo faktisk en salme. Det hører jo også julen til, og dem har vi altså et par stykker af ud af de fire til jer her i dag. Det er dejligt er den himmelblå. Lad os synge. Skulle fødes på vor jord.
Vise mænd fra Østerland drog i verden ud på stand for den konge at oplede, for den konge at tilbede, som var født i samme stund, som var født i samme stund. De ham fandt i Davids hjem, de ham fandt i Bethlehem. Uden spire og kongetrone, der kun sad en fattig kone, vugget barnet i sit skød. Stjernen ledte vise mænd til vor Herre Kristus hen. Vi har en ledestjerne, og når vi den følger gerne, kommer vi til Jesus Kristus. Denne stjerne lys og mild, som kan aldrig lede vild, er hans guddoms ord det klare, som han os lod åbenbare til at lyse for vor fod. Til at lyse for sådan. Det var dejligt. Og så er vi i gang. Og vi skal egentlig fra en slags himmelblå til en helt anden slags himmelblå. Og det, som der er med julen, ud over at vi har julefest og juletraditioner og masser af mad og ro og fred og glæde og børn og lys og alt det her fine, fine, som er ved julen, så er der en anden fin ting ved julen, og det er det her med at mindes, og huske, og tænke tilbage og tænke på eksempelvis dem, som vi har mistet, dem, som vi ikke har længere, uanset om det er for nylig eller for lang tid siden, så er juletiden også den tid, hvor vi husker på alle de her ting og de her mennesker. Og når vi nu står her som musikere og sangere, så er det egentlig også på sin plads måske at sende en hyldest og en tak til den her næste sangs sanger. Sangen hedder Den Himmelblå, og så ved I også godt, at det er til Michael Bundesen. Og den her Shubidua julesang, som emmer væk måske er lidt anderledes og en lidt skæv julesang, skal vi kalde den det. Men altid i sit underholdende is. Ganske som Michael Bundesen og Shubidua var bedst til. Så nu håber jeg, at I vil synge med. Ja, selvfølgelig ved I det. Alle kender den jo, og det gør I også. Det er lige før, vi ikke skal bruge tekst, ikke?
Så her kommer Den Himmelblå. Den nye julemand, men han har kleiner med. Han vinker til os fra sin rensdyrspand, mens han flyver afsted. Jesus bliver født på anden sal i Magasin du Nord. Han griner, når du trykker på en fodpedal, siger goddag til sin mor. Nu er det jul. Og træet tændes på ny. Nu er det jul. I land og by. Og Guds engle små klæder sig beslidt på i den himmelblå. Nu er det jul. Og træet tændes på ny. Nu er det jul. I land og by. Og Guds engle små klæder sig beslidt på og synger i sky. Familien er samlet fra nær og fjern. Synet er pyntet med vat. Og udenfor lyser den lille stjerne i en smuk julenat. Nu er det jul. Og træet tændes på ny. Nu er det jul. I land og by. Og Guds engle små klæder sig festligt på i den himmelblå. Nu er det jul. Og træet tændes på ny. Nu er det jul. I land og by. Og Guds engle små klæder sig festligt på og synger i sky. Sådan i år. Der er mange ting, vi ikke har kunne gøre. Der er mange ting, vi har måttet aflyse og sætte en stopper for, og så videre, og så videre. Og en af de ting, som blandt mange, som jeg eksempelvis ikke kunne, det var at samles med en masse børn tilbage i maj måned efter et ophold i Danmark med grønlandske børn. Jeg er jo protektor for den her fine ting, der er mellem venskabsbyen, byerne Fredericia og Ilulissat, og har derfor et lidt særligt forhold til Fredericia faktisk, fordi at det efterhånden er mange, mange år, hvor vi har haft den her tradition med at få grønlandske børn til Fredericia, hvor de bor og er i tre måneder, og så slutter vi af med en afslutningsfest, så at sige, for de her børn sammen med de her familier, som de har boet hos, og de her plejesøskende, som de har haft. Og det er simpelthen så fin en ting, og det har været så ærgerligt, at vi ikke har kunne gøre det i år.
Vi kan jo krydse fingre for, at det næste år faktisk kan blive til noget, men alting står stadig lidt i det uvise. Uanset hvad, så er det en fin ting, som Fredericia og Elulis selv har haft sammen i mange år. Og når vi så har de her afslutningsfester, som ofte faktisk er på Fredericia Teater, så synger jeg jo gerne nogle sange, både på grønlandsk og på dansk og på engelsk, alt hvad jeg nu har haft med og selv har på repertoireet. Og så selvom det ikke er jul eller noget i nærheden af juletid i slutningen af maj måned eller midten af maj måned, så synger jeg altid alligevel den her næste sang, fordi den er faktisk mest til børn eller til barnlige sjæle. Og for rigtig mange nu om dage, så er det også bare nostalgi og noget, som minder lidt om noget, og som minder en om ens barndom eller ungdom. Og hvis man er lidt ældre, så husker man måske mere tilbage på det som noget, man kan huske fra sine børn eller sine børnebørn. Og det er jo fantastisk. Det er en stor ære at have fået lov til at være med til at synge en sang, som kan gøre sådan for folk. Så nu skal vi lidt sådan down memory lane, for mit vedkommende i hvert fald, og forhåbentlig for mange af jer. For det her, det er en julesang fra en julekalender tilbage i start-nullerne, som jeg sang sammen med Martin Brygmann. Så det er jo en duet, og der er jo så heldig at have Søren med mig her til morgen. Og I skal synge med så meget, som I overhovedet kan. Fordi at her skal I altså ikke gemme jer bag armen, jeg er ikke sikker på, at jeg kan, fordi det vil jeg ikke tro på. Det tror jeg godt, I kan. Det er selvfølgelig Jesus og Josefine, og den kommer her. På hendes puder står tanker i kø, lagt i jord som blomsterfrø. Skyder og spiger og snor sig omkring. Hun forstår slet ingenting. Timer føles som dag og uger tusind år. Kom til at se sig tilbage til en verden af i går. Jesus og Josefine, hjemløse hjertepine. Men Jesus for Josefine, til at tro på mirakler, når hun vakler. Hyrder og engle og tre vise mænd, skæbnen ved, hun skal derhen. Møder en konge, en frelser, en fyr, og julen bliver et eventyr. Timer fyldes som dag og uger tusind år. Kom til at se sig tilbage til en verden af i går. Jesus og Josefine, hjemløse hjertepine. Men Jesus for Josefine, til at tro på mirakler. Jesus og Josefine, troløse tidsmaskine. Fristerens konkubine, hun får brug for mirakler, når hun vakler. To sjæle flyver stille i den dunkle nat. De hører mørkets trille fra den sorte Josefine, hjemløse hjertepine. Men Jesus, far Josefine,
til jeg tror på mirakler. Jesus er Josefine, troløse tidsmaskine, fristerens konkubine. Hun får brug for mirakler, når hun vakler. Tak for det. Ja, det er altså lidt underligt at stå her uden, uden jer sådan direkte foran os. Jeg håber, at det er jo også mærkeligt for jer, kunne jeg forestille mig. Men jeg håber, at det går an, og håber, at I kan høre alt, hvad vi siger, og synge tydeligt. Og så håber jeg selvfølgelig, at, at I hygger jer, og at det indtil nu har været, udover at det selvfølgelig har været lige så mærkeligt for jer som for os, har været lige så hyggeligt, fordi det er det. Det er meget, meget dejligt at stå her i den her smukke kirke her til morgen og synge. Og nu skal vi have den sidste, og det er en julesalme, tænkte vi ville være så fint at slutte af med, når nu det netop er juletid, og vi står i kirken, og traditionerne jo er, som de er, så er de her julesalmer jo nogle af de fineste, man kan synge op til jul. Den, vi skal slutte af med, det er julen har bragt velsignet bud. Og hvis I er klar, så er vi også. Julen har bragt velsignet bud. Nu glædes gamle unge. Hvad englene sang i verden ud. Nu alle små børn skal sjunge. Grenen fra livets træ står skønt med lys som fugle på kviste. Det er barn, som sig glæder fra skal aldrig den glæde miste. Glæden er jordens gæst i dag, med himmelkongen den lille. Du fattige spur, flyv ned fra tag. Med duen til julegiv.
Det var alt for i dag. Vi håber, at I har hygget jer, og at I har fået sunget dagen rigtig godt i gang, og at julestemningen så småt begynder at indfinde sig hos jer alle sammen. Husk, at der er julemorgensang igen næste fredag klokken 9. Og husk at gå ind og downloade teksterne og hente sangteksterne på hjemmesiden. Og så i øvrigt husk, at det foregår på en skole med 6. klasses elever og deres lærere. Det bliver drønhyggeligt. Og med det, jamen, så kan jeg jo slutte af med at sige, at vi så bare håber alt i alt, at I vil være med igen, når at Fredericia synger sammen. Og herfra, så er der bare tilbage at sige, rigtig, rigtig glædelig jul. Pas godt på jer selv, pas godt på hinanden, og kom godt ind i det nye år, når vi når dertil os. Tak for i dag.